Godt. Til selve emnet for i dag, som sagt, det er mest en del information til MATLAB-interfacet og til variabler og en lille bit smule til scripts og sektioner osv., men det kommer vi til om et øjeblik. I første omgang lidt omkring MATLABs interface, hvordan det er opbygget. Jeg prøvede at finde et godt billede af MATLABs interface, men de er jo eddermem kedelige, så det bliver altså et eller andet, der er ikke en kæft med det at gøre. Det er MATLABs interface, det er bare ikke helt til sexet som det andet. Godt. Det der, det er en rimelig modulær opbygning. Det kan meget være, at jeres MATLAB layout ikke så sådan der ud af. Hvis I har fået lavet et eller andet, og I tænker, det er nemlig skidt, så er der mulighed for at gå op og layout her, og bare sige, fint, lad os lige vælge standard layoutet, så bliver det nogenlunde sådan her, det kommer til at se ud. Fordi I kan tweak det fuldstændig som I kan trække det vindue hernede, og I kan trække det vindue herover, og I kan trække det fuldstændig rundt, som I nu engang har lyst til. I kan få det hele til at fylde ingenting, og I kan få det hele til at fylde rigtig meget. Så det er, som I har lyst til. Jeg har også skrevet den her reset lige hernede, at I skal vende på Home-tab og layout og default, så resetter I det. Men grundlæggende set, så er det bygget op som de fleste moderne programmer, altså med et ribbon interface i toppen, hvis I i hvert fald har en version 2013, tror jeg, der var skiftet til det. Og det skal I have. Der vil være... Okay, lad os lige vende tilbage til den. Der er altid nogen, der begynder at spørge, skal I have den sidste nye MATLAB? Nej, det skal I ikke. På et eller andet tidspunkt kommer I givetvis til at ramme ind i et eller andet problem, der fordrer, at I har en nyere version, hvis I stadigvæk render rundt med 2013 for eksempel. Så render I ind i kommandoer på et eller andet tidspunkt, der bare ikke er i den gamle version. Så I skal i hvert fald nok til minimum have en 2014B eller 15 udgave. Så hvis I ikke har det, så genstiller jeg for den nye ind. Okay, grundlæggende set, så har I jeres nuværende folder herude af, det er den, I er i. Det er ret vigtigt, at I er den rigtige, fordi det er den, som den kigger efter de kommandoer, I skriver. Eller de filer, I skriver osv., det kommer vi ind på, om der er det. Men det er det, man også kalder scope, så den scope, den har jeg lige her nu. Så har vi command window her. Det er egentlig den, som I skal opfatte som regnemaskine, og det ved jeg, at der er mange af jer, der har brugt MATLAB for før. Så skriver vi kommandoen der, så får I et svar. Det er fint, det er bare ikke særlig, hvad skal man sige, krav. Ja, det virker okay, men det er ikke det, I egentlig programmerer allermest i. Det kommer vi tilbage til. Det her er god til at teste jeres syntaks og sige, er den god eller den skidt. I command history, der har jeg simpelthen en komplet historik over alt, hvad jeg sidder og skrevet i MATLAB. Så der er det super nemt at få det testet af, og man har som regel 7-8 udgaver, indtil man finder lige præcis den stavemetode, eller det kommando, hvordan det skal bygges op. Og nu virker den, så har man hernede stående, hvad var det egentlig, det virkede. Så har vi den her, og current folder og current directory, det er nogle af det samme, men heroppe der står der, hvilken sti I er i lige her nu, så I kan finde den komplet af den. Hvis I trykker på den her drop-down liste herover, så får jeg også en liste over alle de tidligere biblioteker, jeg stod i. Så hvis I fx har et eller andet standard bibliotek, hvor I siger STT, BDP, eller hvad det nu er, jeg kaldte det, så vil den stå heroppe af under de biblioteker, I besøgte tidligere. Så der slipper jeg for at skulle skrive den ind hver gang. Heroppe har I workspace, så der har I en liste over alle jeres variabler. I har også en liste over, hvor store de er, hvilken datatype det er, og hvad minimum og maximum er, hvis det er en numerisk variabel. I kan også dobbeltklikke på den for at kigge lidt nærmere på den. Lige et par ord omkring MATLAB folder eller biblioteker. Altså, folder er skide godt, fordi I får organiseret jeres materiale rigtig godt. En begynderfejl, eller også en, jeg må indrømme, at jeg også begik til at starte med, det er at tage alt, hvad I programmerer MATLAB, lægge det i en stor fed mappe. Det går godt et stykke tid. På et eller andet tidspunkt, så mister I totalt overblikket. Og siger, hvad fanden? Så når I laver et projekt, så laver I mappe til det projekt. Det er en god idé. Men nogle af jer er vant til at programmere i C# og andre programmer osv. der, og C# er exceptionelt tilgivende af programmeringsprog at lige på den her front i hvert fald. Fordi der må I bruge A, der må I bruge O, der må I bruge alt hvad I lyst til, bruge mellemrum, bruge whatever. Det må I ikke mandle. No go. Når I laver en folder derinde, så lad være med at bruge A, Ø, O deri. I må ikke bruge punktummer i foldernavnet. Og i foldernavnet må I godt bruge mellemrum. Det er så det eneste, der må I godt bruge. Når I begynder filnavne, så må I heller ikke gå mellem. Så der er sådan bare nogle ting der. Det må I simpelthen fucking bare ikke gøre. Færdig. Så I skal bruge folder, men I skal bare huske at overholde nogle ganske simple regler på den front. Nu snakker jeg om før med det her, den søger kun det sted, hvor I er. Og det er også det, man kalder path. Så den nuværende path, den kigger den altid i først. Så når I kører et eller andet og skriver den her kommando, så søger den der, hvor den står lige nu. Hvis ikke den finder noget, som helst, der passer på det,
så har den et helt indbygget bibliotek af foldere, som du så begynder at kigge i. Og sige, godt, jeg kunne ikke finde noget her, så prøver jeg at kigge på den øverste, og den næste, og den næste, og den næste, og den næste, og indtil den træder alle de foldere igennem jeres path, og så giver den op og siger, jeg kunne ikke finde noget som helst, der ligner det, du påstod, du gerne ville køre lige nu. I har muligheder for at tilføje foldere til jeres path, simpelthen bare ved højreklik på en folder til jeres path. Så ligger den dernede, og så kan man søge ned i underfoldere. Og det er for eksempel nødvendigt, når I pludselig for eksempel har to underfoldere og skal køre en kommando, der ligger i en folder længere nede. Men det kan ikke se, medmindre I siger til den, at du skal kigge der. Så vil den godt kunne søge dernede af. Hvis I bare højreklikker og siger add to path, så er det fint, så er den der lige her nu. Næste gang I slukker ned på MATLAB og starter op igen, så er den ikke. Med mindre I går op på den her set path og lige siger til MATLAB, du skal lige gemme den her til næste gang I starter op, så er den der stadigvæk. Det er både godt og skidt. Det kan jo for eksempel være, at I kommer til at lave to filer, der hedder load for eksempel. Og hvis I har sådan en path, det hænder af, okay, det, I kommer ikke til at lave to filer, der hedder load. Det er et rigtig dårligt eksempel, fordi der er en kommando, der hedder load. Så det gør I ikke. Men load files, eller load folder, eller hvad ved jeg, hvis I bare kommer til at lave et eller andet generisk navn. Hvis I har flere filer, der hedder nok det samme, så er det simpelthen rækkefølgen på path, der bestemmer, hvilken en af de her load files, den kører. Og det kan godt være, at det var den forkerte. Det var ikke den, I ville have kørt. Så I skal bruge det hensigtsmæssigt i hvert fald, når I gør det her. Det er med omtanke, at man gør det. Jeg sagde før, at vi ikke har nogen læringsbog. Lærebog hedder det. Og det er som sagt dels fordi, at jeg ikke synes, I skal lære den vej, men også fordi, at MATLAB faktisk har et indbygget hjælpeværktøj, der er skide godt. I kan få rigtig, rigtig, rigtig meget hjælp ud af det. I kan bruge help-funktionen. Den kender de fleste af jer muligvis, men hvis I bare skriver help og så hvilken helst funktion, så kommer der sådan bare noget tekst ned i command window. Det er godt og skidt. Det er, hvad skal man sige, lidt svært at læse en tekst, og det er heller ikke sådan, at der er eksempler og alt muligt andet herinde af. Så jeg vil kraftigt anbefale at lade være med at bruge den, men i stedet for at bruge den, der hedder doc. Så skriver doc mean, så åbner den simpelthen hjælpesystemet et helt nyt vindue. Og så er det hele altså håndteret noget mere læsevenligt, og der er eksempler, I kan klikke og udvide og hyperlinks og alt muligt andre gode ting, når I skriver doc. Så hvis I bare skriver doc hvilken med kommando, så får I rigtig, rigtig god hjælp til det. Som jeg også lige har kommet notits på herud af, det kan også være en god idé at google. Altså, I er ikke de eneste, der bruger MATLAB. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange verden over, der bruger MATLAB. Så næsten ligegyldigt, hvad fanden det andet er problem, så er nogen, der har prøvet det her før. Så Google er også bestemt en god hjælp, men ellers den indbyggede hjælp er også ganske, ganske, ganske god. Okay, en lille demo af MATLAB-interfacet, hvor vi kommer lidt igennem alle de her ting. Skal vi lige igen.